Jeg har lavet stillen og tænkt lidt. Hej så. I dag er det dag nummer 4. Vi er ved at dø. Ej. Godmorgen. Gjorde du? Så har vi lige haft vores første nattevagt. Ja, fucking sejt. Ligger stille i sin seng i nat. Hello, I'm Bella. I'm from Denmark. That's why I'm talking Danish. Mine tanker falder til bunds er langt fra land. Det er brandmands snore. Så er der lektielæsning på bakken. Vi har musik. Vi har musik. Yeah. Her sidder Sally og nyder livet. Mine venner. Hej Sally. Lea. Ja. Smil. Hej. Ja, vest. Og spring. Det er langt nemmere at filme, jeg godt. Det var den sang, jeg vidste det. Tobias, er I klar? Ja. Udmærker i, så hvis man er i tvivl om, hvis det er lidt. Så vi kan downloade nogle underlige sang. Ud mod vest til Blåvandshåb, hvor sandet fylder så Kan du ikke komme længere væk? Godmorgen. Klokken er nu 13 minutter over 4. 13 minutter over 4 om morgenen. Jeg er brødgast. Ja, det er kabysgast. Og så har vi vores hovmester. Og vi laver grød. Så fucking træt, mand. Er I klar? Der er grød! Pink og rød. Er det den store kanel? Ja, det tror jeg. Mælkebrød. Højnær. Godmorgen. Godmorgen. Lakke. Hvad får du grød? Det må du gerne. Tak. Det var svært. Det er bitte portion. Mums. Jeg skal bare have sukker på. Kan man godt gøre sådan... Hjalte, vis mig dansemove. Skammen er stor. Er det her vores sidste solopgang på Geo så? Nej, det tror jeg ikke. Så
Sådan. Tak. Er der gode videoer på? Hvad laver I? Sætter en position. Det er altså lige før, at vi kommer op på 5.000 Jeg tror på det. kilometer. Ej, hvor er det spændende herinde i bestikken. Jeg skal sgu da også have fladet op om 5 minutter. Kan I gøre det? Ja, jeg vil gerne tage flader. Nice. Klar ved fladet. Klar over alt. Hejs. Gå videre. Hvordan synes I, at det gik? Det var måske lidt sent. Det var lidt sent, ja. Kastet lidt bedre. Jeg kunne godt have kastet fladet bedre. Måske en lidt stramme line der, men ellers er jeg fornøjet med dagens indsats. Ja. Godt. Har du nogle kommentarer til det? Jeg har masser af kommentarer. Det var en skæbnesvanger tur, vil jeg sige. Jeg er meget udsat heroppe. Ja. Det kan være, at man endte ud i en ufrivillig mobrulle. Men fladet er oppe. Fladet er oppe. Er begyndt. Det er begyndt. Tak for det. Jeg får op og siger halløj, er mine hænder dog ømme. Jeg bor på Banje, sover i køj. Lys skal tændes der lys, vis mig vej. Køjen vil jeg hænge, er mine hænder dog ømme. Jeg vil bare gerne se Hjalte kvæle. Well, now watch me coil. Now watch me coil. Hej Rasmus. Godmorgen. Kan du fortælle mig lidt om, hvad du laver? Jeg er i gang med at fylde min pibe. Nej, hvor godt. Så man lige kan nå at ryge, inden den skal på vagt. Det vigtigste en god dag på Georgs Dage. Det vigtigste for en god dag på Georgs Dage, det er at få røget sin pibe om morgenen. Ja, det er det. Det er lige det. Det er det. Vagterløsning! Du er det ikke aflæst. Ja. Så er der morgenmad. Hej hej! Hej. Så er der brød. Det er en god ost, den der. Og smør. Ej, hvor Og dejligt. vores elskede filetand. Du føler hele fortoget med dit humør. Du tænker altid 10 skridt frem ad vejen. Selvom det er allerførste sommerdag, så er dine øjne fyldt med regn. Where are we going? To this tiny Knutsbatalitten island. Oh. This is just really small. Oh. And So we're going having here because it's really small? exams and because it's culture. Ah, culture, yes. Tradition. Alting kommer som Hvad skal du nu? Eksamen, Have eksamen? navigation og motorlejder. Alle de andre nervøse Georgs Dage-elever, som også skal til eksamen. kommer som bølger væltende ind. Bare giv dig hen. Du siger, du har læst noget om en meteor med kurs mod jorden, den kunne ramme dig. Baby, bare se det som en metafor for noget himmelsk, der er på vej.
all. Alting kommer som bølger væltende ind. Alting kommer som bølger væltende ind. Bare vi sejler 6 knop lige nu, direkte ud mod storm. Der er vi. Vi er på vej herud. Det er Nordsøen. Her siger jeg bare. Der kommer til at være storm. Just dag. Jeg elsker dig. Eller bliver du ikke ked af det? Jo, jeg bliver ked af det.